Jeg skal læse lektier hver dag, siger min lærer. Jeg skal børste tænder hver dag, siger min tandlæge. Min tandlæge behøver fortælle mig, at jeg skal bruge Clearasilvask hver dag. Hver dag dækkes porerne til med fedt, og der dannes flere og flere bakterier. Men Clearasilvask rengør i dybden og hjælper med at forebygge urenheder. Så jeg føler mig okay hver dag. Clearasilvask hver dag hjælper med at holde urenheder væk.